forsinket. Lang tid. 5 minutter. For 10 sekunder siden. Okay, hvad gør jeg? Først og fremmest, til den her på. Hvorfor det? Du ligner en idiot, når du har jakkesæt på. Hvad mener du med, at jeg ligner en idiot? Jeg har sgu da tit jakkesæt på. Der har du ikke sagt noget. Hold på én gang om året. Og det skal jeg. Fint. Og hvad gør jeg ellers? Hvad mener du? Ja, hvad gør jeg med Kaja? Det ved du sgu da godt. Nej, det er jo derfor, jeg spørger. Okay, det er ikke særlig svært. Hvad kan du sagtens sige? I mødes lige derude. Så går I ind, I køber noget slik. Og så fortæller du, at du godt kan lide hende. Hvad er der? Ja, det kunne være, der var nogen, der har hørt dig. Okay. Jeg tror ikke, folk er lidt ligeglade med, at du er mega forelsket i Kaja. Men hvordan fortæller det til hende? Arno, du kan tage hendes hånd. Du kan kysse hende. Du kan også bare sige det til hende. Men hvad nu, hvis hun ikke kan lide mig? Så du inviterede hende i biografen, og hun sagde ja. Selvfølgelig kan hun lide dig. Og hun har lige om... Hun har nu. Showtime, baby. Jeg blev lidt forsinket. Nej, det er helt fint. Det gør ikke noget. Cool. Cool. Har du købt slik? Nej, jeg tænkte, jeg ville vente til, at du kom. Det har jeg selv. Okay. Ja. Vinko med Bamse og Mabu. Perfekt combo. Hvor er vi egentlig seje, hvis jeg slik ind i biografen på den måde. Undskyld igen, men tror du, jeg ikke nok at betale lidt af den? Ja, vi har stadig 6 minutter, så hvis du skynder dig. Ja, jeg klarer det. Okay. Jeg er en stor fan af roller, så... Ja, vi skal sidde lige heroppe. After you. Tak. Hey, Kaja. Jeg vil bare sige, at jeg er virkelig glad for, at du tog med i dag. Markus? Det var hyggeligt. Fuck.